Annette, du ved, det er meget populært med sociologiske eksperimenter i øjeblikket, og der skal ikke være nogen hemmeligheder. Der har vi kommet på et, som jeg tror, du vil blive rigtig glad for. Okay. Vi åbner simpelthen op med en gruppe mennesker i lufthavnen. De har alle sammen fået en billet. De kender ikke hinanden. De ved ikke, hvor de skal hen. 7 tilfældige mennesker. 9 timer efter, der lander de i Tanzania. Og der bliver de mødt af guiden Simbalo. Han siger, goddag, velkommen til Afrika. Fast gennemgående karakter. Ja. Altid med et lille GoPro på sig. Ja. Eller flere. Yes. De bliver hurtigt stjålet dernede, så man skal. Nå. Man skal hele tiden have en ny. Nej. De kører ud, langt ud i vildmarken. Det er simpelthen der er ikke mennesker derude, eller noget som Der er helst. knap nok træer, så øde er det. Ja. Da de er kommet derud, der hører man pludselig i baggrunden en svag lyd. Det er et tog. Men bag toget, der er der 2 helikopter. Og de lander lige ved vores deltagere. Oh yes. Der sker det, at hele holdet, de tager deres ting, lister ind i helikopteren. Simpelthen. Fotografer, journalister, kameramænd, pakker deres ting. Væk. Helt lortet. Whoop. De letter. Deltagerne bliver tilbage. Jeps. De har ikke opdaget en skid. Nej, for det viser sig, at vores deltagere, de faktisk alle sammen er blinde. Simpelthen. Blind i vildmarken. Eller blind, men i vildmarken. Eller blinde i vildmarken. Bare blind i vildmarken, ja. Ja. De er blevet efterladt med nogle mobiltelefoner, der ikke virker. Det er for at skabe sådan lidt falsk tryghed, kan man sige. Og en kuffert med nogle kiks og lommelygter. Men det, der er lidt uheldigt i den her sammenhæng, det er, at når man tager en bid af sådan en Maria kiks der ude på sletten i Afrika, så er det ligesom en hundefløjte for løver. Vi har noget multirig op, det vil sige, vi har kameraer på forskellige dyrearter, der er der i området, på nogle træer osv., for at få det her dækket 100% ind. Tree cam, lion cam, monkey cam. Yes. Og der må jeg bare sige, jamen det er simpelthen nogle af de elementer, der kan være i sådan et sociologisk eksperiment. Hvordan klarer du dig dels, når du er handicappet, dels når du er fuldstændig ude i ødemarken, dels når der løber lige i nærheden? Ja, dels når du er blind. T-I-A. This is Africa. Hvad betyder det? Det siger de bare i Blood Diamond. Nå?